skal bare lige lukke til mine fødder. Du skal lige lukke til mine tær. Ej, nej, det gider ikke. Nej, det gider ikke. Du skal bare lige lukke til mine tær. What? Vil du lukke til mine tær nu? Nej, tak. Jeg går rigtig tit i strømpebukser eller nylonstrømper sådan med fod i. Og når jeg gør det, så har jeg et lille problem. Og det er, at mine tær, de stinker. Det gør de, og jeg ved, der er nogen derude, der kender til det her problem. Også selvom I ikke bruger nylonstrømper eller strømpebukser. Jeg fandt det her produkt fra Australian Body Care, som er en foot spray. Jeg troede faktisk, det var sådan en spray, I ved, man sprøjter ned, og så, så dufter det dejligt. Men det er det ikke. Det er faktisk et produkt, man kommer på, når man kommer ud af badet, og man har rene fødder, og de er tørre, så sprøjter man det på. Og så skulle det simpelthen hjælpe hele dagen, så man ikke får de her svedige og ildelugtende tær. Så, det jeg har gjort, det er, at jeg har sprøjtet det på en fod. Det er på min højre fod. Det har jeg gjort her for, hvad er det gået nu? En times tid? Måske halvanden? Jeg har gået lidt i hjemmesko, og nu går jeg ud og tager min kondisko på, og så tager jeg på arbejde, og så vil jeg høre, om der er nogen af mine kollegaer, der gider at lugte til mine fødder, og lugte dem, de kan lugte forskel. Nu skal det testes, om det virker. Melanie, vil du være med på min video? Ja. Skal du spørge, hvad vi skal lave? Hvad skal vi lave? Du skal lige lugte til mine tær. Ej, nej, det gider ikke. Ej, det gider ikke. Du skal lugte til mine tær. Du skal lugte dem, du kan lugte forskel. Skal jeg lugte til begge to så? Ja. Jeg får for det. Du får æren. Så kom med dem. Okay, prøv at lugte. Den lugter faktisk lidt sur. Den lugter ingenting af. Den fod her, den har jeg sprøjtet sådan noget antisurhed på. Louise, spiser du? Jeg er chokolade. Nå, fedt med det. Louise, jeg skal bare lige spørge dig, vil du hjælpe mig med at lave noget med min video? Ja. Nu har du sagt, jeg er bordfanger. Du skal bare lukke til mine fødder. Oh, fuck. Okay, så kom med dem. Du skal lige lukke til den her først. Ordentlig sniffer. Ja. Og den lugter ikke godt, kan jeg se på dig. Og ikke specielt. Nej. Skal jeg lukke til begge to? Ja, ja, du skal lukke til begge to. Den dufter sgu da ikke noget. Den dufter bare ingenting. Vil du lukke til mine tær nu? Nej, tak. Det var da heldigt, at jeg lige fandt dig. Jeg kommer lige ind til dig. Kan du hjælpe mig i 2 minutter lige med min video? Hvad skal jeg? Det var ikke lige det helt rigtige svar, jeg ledte efter. Det er ikke noget, der går ondt. Okay, så kan jeg godt. Du skal bare lige lukke til min tær. What? Jamen, det gør lidt ondt jo. Det gør ikke ondt nogen steder. Det gør ondt i næsebordet. Ah, Trine. Det er du klar på, ikke? Selvfølgelig. Sådan, Lise. Det er sådan, det skal lyde. Den lugter dårligt. Ja, den er ikke så god. Ej, det er ikke så slemt. Højere, det er okay. Inden du lige kommer for godt i gang med den der kage, Rikke, så vil jeg lige spørge dig om noget. Du bare sætter ned. Vil du bruge 15 sekunder på at hjælpe mig med en video? Ja. Husk på, bordet fanger. Nej. Nej, men nu har jeg sagt ja. Du skal bare lige lukke til mine fødder. Og du har kondisko på. Og nylonstrømper. Hvor langt har du haft dem på? Hele dagen. Åh, du fik den også helt op i ansigtet. Åh, det var god den der alligevel. Var det var skidt? Ja, det var ikke så god. Nej. Og jeg skal have den anden. Ja, du skal også have den anden. Den er bedre. Nu er jeg på vej hjem, og jeg synes faktisk, det har været ret så vellykket. Jeg var meget imponeret over, at der var 4 af mine kollegaer, der gerne ville sniffe til mine fødder, men det gjorde de. Jeg synes godt, jeg kan konkludere, at min højre fod, den dufter noget bedre end min venstre fod. Så har du det her problem, så kan jeg i hvert fald anbefale dig at prøve den her spray.